Mit navn er Claus Søgaard. Og hvad jagthund har du? Jeg har haft korthåret hønshund i rigtig mange år. Og så har jeg haft pointer, engelske setter pointer de sidste 10 år. Ja. Og hvorfor har du netop valgt de hunderacer? Jamen korthåren for mig, det er en tikæmper. Det er en hund, som er alsidig, som kan lidt af hvert. Både til vand og på land, og den har jeg haft meget fornøjelse af. Den engelske hund, pointeren, det er sådan en hønse, en fuglehund. Og den der fart, den energi, den der, det er jeg så betaget af, så det har jeg prøvet og har haft nogle muligheder for at jagte i det åbne landskab på egentlig bondejagt. Så det har jeg udnyttet på den måde. Er der noget, man skal være særlig opmærksom på ved de hunderacer? Ja, altså det er en uddannelse. De er født med stand. De er født med at tage stand. Men det er en del af, det er en uddannelse, man skal være opmærksom på, at man skal. Og står man helt ny med det, så skal man, der er film, der er bøger, der er aktiv studiekredse, der er hundeklubber, hvor man kan få alt det hjælp, man ønsker. Fordi starter man helt fra starten, uden nogen baggrund for det, så får man nok lidt svært ved at få den udnyttelse af det, som man virkelig kan. Så det vil jeg råde mennesker til. Der står folk med åbne arme, som gerne vil tage imod, hvis man kommer og har nogle spørgsmål og noget. For ellers så er der ikke, som alle andre form for hunde, så er dressuren, omgangen med hunden, den daglige omgang med hunden, det er selvfølgelig vigtigt. Ja. Men der er ikke specifikke problemer eller krav forbundet med det. Hvorfor valgte du netop de hunde? Jamen, jeg voksede op som ganske ung med jagt med nogle ruhårede hønsehunde. Og jeg synes, at det var ligesom det. Men jeg var jo 16-17 år, da jeg startede, og min mor havde haft familie, hvor hendes morfar havde været godsinspektør. Og det var nogle gamle, store ruhår, der stod i en hundegård. Og de her små piger, de var blevet bange i den grad for de her ruhårede hønsehunde. Så da jeg kom hjem og sagde, at jeg skulle have en ruhår, så var der vetoret på det. Så jeg var nødt til at lave en plan B, og det blev så en korthår. Så det, og det har jeg aldrig fortrudt. Det har været min race i alle de år. Og hvorfor valgte du så en pointer også? Jamen det gjorde jeg, som jeg har sagt, alene fordi jeg synes, man kan godt blive betaget af fart og energi. Ikke dermed sagt, at det skulle bygges ind i ruhårene eller i korthårene på samme måde. Og det var lidt for at udfordre mig selv. Også at kunne jeg håndtere sådan en hund. Og det er fascinerende. Det er simpelthen, synes jeg, fascinerende jagt med stående hund på det niveau. Hvad er det så at gå på jagt for dig med henholdsvis med hund og uden hund? Er der en stor forskel på det? Jamen, jagt i det åbne landskab, det er jo ikke selskabsjagt. Det er, hvor du og jeg, og måske en tredje eller fjerde mand, hvor vi kan gå i sådan et vejr som her i september. Og så går vi på jagt, ærehønsejagt, kommer vi hen i oktober, jamen så er der fasaner, og der er forskellige. Det er ikke selskabsjagt som sådan. Kommer vi ind i konsortiejagter, selskabsjagter, jamen så kan de stadigvæk anvendes selvfølgelig. Jeg anvender også min korthår på større jagter, hvor der bliver skudt meget vildt som apportør. Og det kan de jo sagtens deltage i, hente og bringe vildtet, men det er jo noget helt andet. Egentlig jagt uden hund, jamen så er vi over i noget riffeljagt, ellers så kan jeg ikke forestille mig, at jeg sådan går på jagt uden en hund. Hverken hvis jeg sidder for at skyde en krage, eller en due, eller en and. Eller nej, det kan jeg ikke forestille mig.